Hej. Vi er ved at gøre klar til audition på vores næste store musical-satsning. Vi har et rigtig godt sammenhold her i foreningen, så jeg håber virkelig, at du vil... Ja. Ja, nogle gange så ville det jo være meget rart, om der kom lidt flere til vores auditions. Ja, så var der bare lidt flere at vælge mellem til alle de mange roller. Ja, det er jo ikke fordi vores faste spillere ikke gør det godt, men de mange roller, de er ved at påvirke deres hverdag lidt for meget, så... Nej, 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 nej! Det kan ikke være sandt! Gud, jeg stolede på dig, da du hos evig bandt. Propel, min elskede. Du skal ikke være i skyggerne for dig selv. Jeg er hos dig inden længe. Med lidt held. Godmorgen alle sammen. Morgen. Vi starter med navneopråb. Anders. Ja. Bo. Helt sikkert. Charlotte. Ja, yes, ja. Henrik. Mhm. Inge. Ja. Yeah. Julie. Julie. Hvor er Julie? Hvor er Julie? Hvor er Julie? Kom endelig ind, hvem du end er. Min købmand har åbent for en vær. Så vi håber, der kommer rigtig mange til audition for vores næste store musical. Der var engang. Der var engang.